Okay, skal vi slutte af, eller skal vi vise dem? Slutte af. Der var stadig... Hvad var det nu det der, vi så sidst? Et eller andet sted, hvor vi var sidste gang. Jeg siger bare, vi slutter af. Vi ses YouTube! Vi er ikke færdige nu, Bjørn, tror jeg. Ja, vi er ikke. Vi mangler stadigvæk ind på dem der ved møde. Vi holder møde. Ja, men vi kan jo bare... Vi skal ud, hvis det er. Fortæller det. Vi er så heldige at blive opdaget, uden at de siger det. Det synes jeg også. Det er sjovt. Vores længste video tilbage til YouTube. Hvorfor ikke kan lide den? Nej, for Bjørn har vist sit ansigt. Prøv at komme og gå ind til dem med mødet. Hey, hvad fanden? Du gør det også. Du gør det. Men døren er lukket, så du sidder vi på. Hvis jeg lukker døren, og den er åben, kan I komme ind. Vi spørger bare lige, om vi må gå i det andet rum, til hvad der er der. Fint, men du gør det alene. Kom med selvfølgelig. Undskyld, jeg forstyrrer, men jeg vil gerne sige, hvad er det der rum? Vi sidder lige og løser, så kan I ikke blive sådan op i den anden afdeling? Jo, men må jeg gerne spørge, hvor lang tid kommer det til at tage cirka? Vi er her, altså, hvor gammel er I? Vi er 13. Vi er 13. Begge to går i 6. eller hvad gør I? Ja. Men altså, når I er 13, så må I bare spørge om det. Så når vi nu åbner klokken 2, Hvad er det? Hvad er det? i klubben, når I, hvis I er 13 begge to, har I sygesikringskort? Ikke det. Nej, men jeg er 13. Ja. Så må I bare skære en komme til. Jamen, Så kommer man nemlig fra, når man bliver 13 eller 13. Hvilken klub er det? Det er jo ungdomsskoleklub. Derinde. Det er det. Men I vil komme igen klokken 2, så skal jeg fortælle jer alt muligt om det. Vi er bare nysgerrige over, hvad det er. Altså, drenge, lige nu holder vi møde, så nu skal I gå i den sted, så vi kan snakke flere. Hej. Jeg vil meget gerne se at gøre på det, så må jeg sige det også. Hej. Det var slutningen på Bunkeeventyr. Hygge jer.